Kan du filme nu? Hej. Hej. Vi vil gerne lave En ny videoblog. Nej, vi skal ikke lave en intro, det bliver kikset. Godt, hej. Hej. Vi vil lave en Askers. Okay. Til noget video. Spørg os. Første spørgsmål var, hvad skal I lave i dag? Og dagen den er sådan næsten overstået, men Ja. bare var samme dag. Ja. Okay. Og næste spørgsmål. En sang, der beskriver dig. Altså hinanden, eller os selv? Os selv? Det. Os selv. Det ved jeg sgu ikke lige helt. Ikke nogen. Kan du lide Twilight? Ja. Det er okay. Hvilken af de mange vampyrfilm foretrækker du? The Vampire Diaries, men det er en serie. Jeg har kun set Twilight. Hvad skal I lave i morgen? Samme, tror jeg. Hvornår stod I op? Det gjorde jeg klokken 7. Klokken 7, fordi jeg havde været indlagt, så skulle de komme ind og banke på. En, I er glade for at have lært at kende. Hende her. Det er da langt siden. Noget, I glæder jer til. Koncert. Og sommerferie. Vi får det sygt. YOLO. Vi starter. Okay. Hvem gjorde sidst noget gavmild for jer? Der er en, der kørte mig hjem. Noget gavmild, det ved jeg måske. Det ved jeg da ikke lige helt. Ej, jeg siger bare, jeg ved ikke til alle spørgsmålene. Der var en, der kørte mig hjem. Det ved jeg ikke. Har I kig? Nej. Ja. Camilla Trostrup. Nej, på lige vent, hvad hedder jeg egentlig? Camilla Trostrup 15. Kig mig. Er I selvglade? Ikke egoistisk, men elsker I jer selv? Altså, man har da sine dage, hvor man er sådan lidt. Yay! Så har man da sine dage, hvor Og man... der var det bare det. Ja. Jeg elsker ikke mig selv. Sig noget, I vil nå ind i dør. Hans tatovering, helt klart. Ja. Og så også noget i teltet i sommerferien. Ja. Det er inde vi dør da. Hvem hjalp I sidst, og hvad hjalp I med? Jeg hjælper Amelie. Med hvad? Med hvad? Med at få det godt nu. Fordi jeg kom. Nå. Okay, jeg hjalp med Camilla med at lægge hendes makeup. Ja. Se, hvor grim den er. Ej, har I fundet jeres drømmefyr? Nej. Nej, det har vi ikke. Beskriv ungdommen. YOLO. Det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Dope this. Et godt spejlrefleks. Canon EOS 600D. Det er det, vi filmer med nu. Min god telefon. God telefon. iPhone. iPhone 4S. Okay, dømmer I folk? Ja. Det kan lige så godt være ærligt, det gør jeg. Man har da sine tanker, når man ser en, der tænker man sådan lidt. Altså, ja. Ja. Lidt måske, men Ja, det var meget. altså, ikke så Sorry meget. to say. Lidt måske. Meget måske. Nej, ikke meget, synes jeg. Hvem snakker I sidst i telefon med? Og det var Jens. Forskov. Skud. En, der altid står der. Hende der. Hende der. Hende der. Se hende der. Ej. Okay, sidste spørgsmål. Vi gider ikke alle de der... Jeres naturlige hår. Det er det her, tror jeg. Altså, jeg har sådan lige fikset Se mit udgravning. Jeg har lige fikset det. Okay, jeg har lige fikset det med det sådan lidt krøller. Men det er sådan glat. Helt glat. Fuldstændig. Okay, det var det For den her gang. for den her gang. Jeg håber, I nød det. Vores tvillinge-dress. Så kig der. Kig der nu. Okay, det var det for den her gang. Og vi ses igen. Det gør vi 100p. Når vi har fået farvet hår. Du var ikke ked. Det var virkelig akavet at klippe fra. Altså, hvor meget klipper vi lige fra? Helt filmet. Bare Så det var sådan et klip tilbage. Hej, farvel. ikke engang for fælde, fordi det laver vi sikkert også. Fail. Okay, vi ses. Ha' det godt. Hej. Se. Ej, jeg er helt små. Lugt. Jeg var lige ved at stå ind i hovedet der. Bare Awkward turtle. Altså. Au, det der! du skal binde. Det skal binde. Ej, prøv at kaste noget skyde til den. Nej, kast noget i luften og skyde til den. Perfekt, du lige den.
den var. Vel, du skal Du gjorde lige derovre. Du skal dollar. Jeg sagde, du skal pinde. Ja. Du skal dollar. Kan du selv være. Du skal pinde. Okay. Så er det der. Har du ikke engang monobryn? Nej, det gør det faktisk ikke engang. Nej. Nå, men Vi ses. YOLO. For win. Husk det. Swag. Husk altid. Dope. YOLO. Dope. Swag. Dope. Dope. Og mest en og en anden ting. Forever swag. Forever She dope. born to gangster, eller Ja. gentleman, eller... Nej. Hvad? Ja. Eller you only did it once. Der fik hun. Der fik hun. Hvad fik? Min mobil fik hun i hvert fald lige en på hovedet der. Du oser sex. Skud til Emil Vag. Emilio. Emil? Mm? Nej! Siger du ikke? Jeg har lige en sang. Det er ulige numre, er det ikke? Hvad? Hvad? Er det ikke ulige Hvad numre? er ulige nummer? Den der sang. Det er ikke nemlig her nu. Jeg tror godt, jeg ved hvem. Oh my god, skatter. Skal bare på den anden vej, du ved ikke. Hvem vil ikke have lidt Gustav? Listen up. Listen up.